Mit land er gået fra at være et land, som var kendt for sin medmenneskelighed, sin solidaritet og sin hjælpsomhed over for andre, til at faktisk gå forrest i en kynisme og en manglende menneskelighed over for de mennesker, som har brug for vores hjælp. Jeg kan faktisk godt lide Socialdemokratiet. Jeg kan også godt lide deres humanistiske holdning. Men jeg synes, at her har de svigtet godt og grundigt i forsøg på at kapre højrefløjens stemmer. To odenseanere, Lene Junker og Jens Galschiøt, har skrevet et åbent brev til byens borgmester. En appel om at tage ordentlig vare på de syriske familier, der har fået ophold på flugt fra en brutal borgerkrig. Det er i disse dage 10 år siden, syriske borgere startede en række demonstrationer for at opnå basale demokratiske rettigheder, som dem vi kender i Danmark og Europa. Demonstrationer, der ikke kun var farlige for styret, men også for de mange fredelige demonstranter, der havde mod til at sætte sig op imod et brutalt diktatur, der i årtier havde undertrykt sin befolkning med overvågning, vilkårlige fængslinger, tortur og drab. Demonstrationer, der blev slået ned med hård hånd, og førte til, at der startede en borgerkrig, der igennem det meste af et årti har drevet millioner af mennesker på flugt fra en konflikt, hvor de vestlige demokratiske stormagter ikke har ønsket at blande sig på en afgørende måde. Der dukker forfærdelige billeder og videoer ud af Ghouta hver dag. Billeder af børn med iliposer. Billeder af desperate fædre, der prøver at finde deres nærmeste i ruiner. Og alt det her sker, imens verdenssamfundet vender det blinde øje til. The children are in danger of being murdered. Save the children of Ghouta before it's too late. I dag sørger vi over Ghouta. Vi sørger over de andre byer i Syrien. De andre byer, der er i krig. Og i morgen synes jeg, vi skal begynde at tage ansvar. Klippet her er fra Odense, februar 2018, hvor herboende syriske flygtninge og oprørte odenseanere demonstrerede imod endnu et af flere kyniske bombardementer af civile, der var fanget i en belejret by, i det her tilfælde Ghouta. Man ser civile nede fra Syrien, der deler af videoer og billeder omkring, hvad der foregår. Men man ser ikke særlig meget nyhedsdækning omkring det. Og grunden til, at vi gør det her, det er for at appellere til vores politikere og vores magthavere om, at vi kræver en handling. I det mindste, at nødhjælpsorganisationer skal have lov til at komme ind i det her område for at hjælpe de her civile. Fordi lige nu er der, de får intet hjælp, og hospitalerne bliver bombarderet, og de står tomme, og der er intet mad eller noget som helst. Så vi synes, at det var vigtigt at sætte fokus på det her. Borgerkrigen i Syrien har nu igennem årene bølget frem og tilbage, hvor der har været skiftende politiske alliancer, der har haft overtaget i en svært overskuelig konflikt, hvor det eneste sikre har været, at det er de civile, der er taberne, i en krig, der indtil videre har kostet livet for mere end 400.000 mennesker og drevet mere end 13 millioner på flugt. Hvis det stod til Dansk Folkeparti, så indførte vi et asylstop. Jeg synes, at den politik, som regeringen fører, i virkeligheden er en udtryk for en falsk medmenneskelighed. Man skal i hvert fald ikke begynde at give alle opholdstilladelse, der søger asyl her. Langt de fleste syrere, der flygtede, søgte i første omgang ophold i nabolande, som Tyrkiet og Libanon. Men da de humanitære forhold i de store flygtningelejre blev ubærlige, søgte mange videre imod Europa. Så da Danmark i 2014 i løbet af en kort periode oplevede asylansøgninger fra flere tusind syrere, der var nået frem til den danske grænse, Folketinget så indførte vi et asylstop, så der ikke længere var mulighed for at få asyl i Danmark. Vi får lov til at hænge på de syrere, der kommer her til landet i en længere årrække. Så gik et folketingsflertal i selvsving, indtil den daværende socialdemokratiske regering fremlagde et lovforslag, der gjorde, at de syriske krigsflygtninge kun blev bevilliget en midlertidig opholdstilladelse.
fordi vi har set, at flygtningestrømmen har forandret sig. Vi får nu flygtninge fra Syrien, som ikke er individuelt forfulgt. Det er ikke det asylbillede, vi har set tidligere, og derfor forandrer vi reglerne. En beslutning, der nu bliver brugt til at demonstrere endnu en omgang udlændingepolitisk stram kurs, ved at påbegynde hjemsendelser af flere hundrede syriske familier. Det er jo sådan for det første, at det er jo regeringen, som har bedt Udlændingestyrelsen om at åbne de sager. De har jo taget et politisk initiativ, som siger, at vi vil have de her sager åbnet. De har meldt ud, der er 900 sager, vi gerne vil have åbnet for syrerne. Ligesom man politisk valgte at gøre det for år tilbage, hvor man sagde, at nu vil vi have somaliernes sager genåbnet. Det er jo ikke, fordi deres opholdstilladelse automatisk udløber. Det er sådan set, fordi man tager et bevidst valg om at genåbne sagerne. Man insisterer på, at mennesker skal rives ud af deres hverdag. Det er børn, ligesom mine egne børn. Det er forældre, der drømmer om det samme, som alle andre danske forældre. At de skal rejse hen på et udrejsecenter på ubestemt tid. Det synes jeg bare ikke er rimeligt, og jeg synes ikke, det handler om partipolitik. Jeg synes, det handler om at behandle mennesker anstændigt og ordentligt. Fortæller gymnasielærer Pernille Leier Larsen, der i starten af 2021 blev orienteret om, at en af hendes søns klassekammerater ikke mere ville komme i skole, fordi han og hans familie skulle hjemsendes til Syrien, fordi flygtningenævnet og Udlændingestyrelsen havde vurderet, at sikkerhedssituationen i de regeringskontrollerede områder i og omkring Damaskus er forbedret, og at man nu trygt kan hjemsende flygtninge, der har fået midlertidigt ophold i Danmark. Jeg forundrede over, at hvordan vores myndigheder kommer frem til deres sikkerhed i Syrien. Det synes jeg er mærkeligt, når man læser den rapport, som de eksplicit henviser til i deres afslag. Jeg har set flere afslag til syrer, og de henviser til den som en væsentlig del af grundlaget inde på deres hjemmeside. Den konkluderer ikke, at der er sikkert. Det synes jeg er mærkeligt. Jeg synes, det er mærkeligt, at der er talrige rapporter for NGO'er, og der er advarsler og råd for NGO'er, FN, Amnesty International, Dansk Flygtningehjælp, som siger, at der ikke er sikkert. Så jeg synes, der er noget med myndighedernes behandling, som jeg virkelig undres over. Og så ved jeg godt, at politikerne holder det ud og siger, at det ikke er en politisk beslutning. Vores myndigheder er politisk uafhængige, men det kan man jo så godt undre sig over. Hvordan kan det være, at vores myndigheder kommer frem til det, der er vores regeringspolitik i modstrid med alle andre lande? Det synes jeg er mærkeligt. Da Pernille Leier Larsen og en kollega begyndte at undersøge, hvad der findes af viden om forholdene i det borgerkrigsramte Syrien, var der blandt andet aktuelle udsagn fra Dansk Flygtningehjælp og Amnesty, der i januar i et åbent brev til regeringen skriver, at borgere fra Damaskus risikerer en reel forfølgelse og andre alvorlige krænkelser, hvis de returnerer til deres oprindelsesområde, og at de derfor fortsat har behov for international beskyttelse. Derfor skal vi handle for at sikre frihed, demokrati, menneskerettigheder, retfærdighed, solidaritet og ansvarlighed. En vurdering, der også i juni måned 2020 blev delt af den socialdemokratiske udenrigsminister Jeppe Kofod, der på en flygtningekonference omtalte styret i Damaskus som et regime, der er kendt for tortur og vilkårlige tilbageholdelser. Utallige syrer lever i skræmmende usikkerhed. Talrige rapporter beskriver de værste typer tortur. De, der overlever, vender hjem med dybe fysiske og psykologiske ar. Jeg synes, det er sindssygt. Udsagn, der bekræftes, når man taler med herboende syriske flygtninge. Man skal kigge også på den store billede i denne situation i Syrien. Det er ikke kun krigen eller al-Assad. Der er også andre grupper, ligesom ISIS for eksempel. Der er også andre situationer. Der er ikke nogen elektricitet, der er ikke nogen vand, der er ikke nogen mad. Så der er ikke nogen hospitaler, der blev bombet af al-Assad og Rusland for eksempel i Syrien. Så generelt situationen, det er rigtig, rigtig dårligt derovre. Så det er umuligt at gå tilbage derovre. Men altså, hvis man er i mål, altså, så den rigtig store chance, man bliver dræbt derovre. Så den sekunde, man når landet, man når Syrien, så man bliver arresteret på grænsen, og så flyttet ind i de fængsler og blive tortureret derovre. Siger syriske Moha Siad, der som anerkendt politisk flygtning
ikke umiddelbart er i fare for at blive udvist og hjemsendt til et borgerkrigsramt land, hvor diktatoren Assad har formået at holde sig ved magten med massiv økonomisk og militær støtte fra Rusland. Danmark er den første land, der de begynder at sende syrere tilbage til deres hjemland. Men i 2020, krigen i Syrien, det fortsætter stadig væk. Og det kommer ikke til end snart. Så Assad er stadigvæk i magten. Han er stadigvæk præsidenten. Rusland og USA og alle andre lande, ligesom Iran og Irak, de er stadigvæk i Syrien og støtter al-Assad. Så måske altså kampen sluttede i Damaskus, men problemet slutter ikke. Så dem folk, der står mod al-Assad i Syrien, de kan ikke gå tilbage, de kan ikke vende tilbage. Fordi altså, de vil blive fængslet, de vil blive tortureret, og de har stor chance at dø. Altså sådan helt grundlæggende er jeg egentlig sådan en, der virkelig har stor tiltro til danske myndigheder, og jeg følger corona-anbefalingerne, jeg betaler skat, man glæder, jeg har egentlig bare virkelig haft tillid til danske myndigheder, men jeg er faktisk egentlig helt alvorligt rystet over at have gravet lidt i dokumentationsgrundlaget her. Både det, de rent faktisk bruger som dokumentation, som jeg synes er problematisk, den rapport, de henviser til flere gange, er problematisk. Og det siger Dansk Flygtningehjælp også selv, som har været med til at lave rapporten, at den rapport, den konkluderer ikke, at der er sikkert. Og så synes jeg, at det mærkelige er, alt det andet materiale, der findes, som de ikke lægger vægt på, det synes jeg er mærkeligt. Så jeg er stærkt tvivlende på, om danske myndigheder, de arbejder politisk uafhængigt i det her. Siger Pernille Leia Larsen, der efter at have skrevet nogle debatindlæg i nogle landsdækkende dagblade, blev inviteret med i DR P1-debat med den socialdemokratiske integrations- og udlændingeordfører Rasmus Stoklund. Grunden til, at vi ikke taler med regimet dernede, er jo netop fordi, at Assad i vores øjne er en forbryder. Og derfor så taler hverken vi eller vores allierede med Assad. Men det er jo sådan, at søger du asyl i Danmark, får din sag behandlet først af Udlændingsstyrelsen, så får den afvist af Flygtningenævnet, hvor en dommer vurderer, at der er altså ikke grundlag for de ting, du påstår. Så får du en dom. Det svarer til en dom, sådan set, hvis du fik en dom ved en domstol, og den siger så, at du skal forlade Danmark. Hvis du så ikke retter dig efter den dom, der er foretaget på baggrund af udlændingeloven, og siger, jeg er ligeglad, jeg vil blive boende i Svendborg, så har vi jo de facto fri indvandring til Danmark, fordi så er det jo fuldstændig ligegyldigt, hvad man får at vide af den dommer, der sidder for bordet i Flygtningenævnet. Og derfor må det være sådan, at hvis man får afvist sit asylgrundlag, så skal man hen på et udrejsecenter. Sagde den socialdemokratiske integrations- og udlændingeordfører Rasmus Stoklund i en P1-radiodebat den 11. februar, hvor han tydeliggjorde den udlændingepolitiske kappestrid, der er i Folketinget, hvor Venstres ordfører Mads Fuglede aktuelt har foreslået, at Danmark indgår en hjemsendelsesaftale med den syriske diktator Assad. Mit land er gået fra at være et land, som var kendt for sin medmenneskelighed, sin solidaritet og sin hjælpsomhed over for andre, til at faktisk gå forrest i en kynisme og en manglende menneskelighed over for de mennesker, som har brug for vores hjælp. Og jeg tænker også, at jeg ved ikke, om det nytter det her, men jeg synes, at det er ret vigtigt, at de syriske flygtninge dog ved, at der er nogen i Danmark, som mener noget andet end regering, som står op for deres rettigheder og deres muligheder for et liv her i Danmark. Det tror jeg er godt for dem, fordi de føler sig utrolig ensomme, utrolig forladte, og de har det rigtig, rigtig dårligt. Siger Lene Juncker, der sammen med billedhuggeren Jens Galschiøt, har sendt en appel til Odenses socialdemokratiske borgmester Peter Rabeck Juhl, i håb om, at hvis man kan trænge igennem det udlændingepolitiske panser, der er sat op omkring Christiansborg, så må man starte hos det politiske bagland, i blandt andet Socialdemokratiet. Jeg kan faktisk godt lide Socialdemokratiet. Jeg kan også godt lide deres humanistiske holdning. Men jeg synes, at her har de svigtet godt og grundigt i forsøg på at kapre højrefløjens stemmer. Det er ikke pænt at se på, det må man nok sige. Og der,
der tror jeg faktisk, at borgmesterne rundt omkring, det man har set flere gange, man har faktisk set borgmesterne gå i bræschen for deres borgere, der skal sendes tilbage til Afghanistan eller Syrien, hvor det nu kan være, men går i bræschen, fordi de godt kan lide dem, fordi de kender dem, og fordi borgerne gerne vil have det. Jeg tror, det er lettere at forholde sig lokalt til den lokale syrer, man kender, eller nogen kender, eller man går i skole med, eller ens børn går i skole med, end at forholde sig til en stor masse af flygtninge. Det bliver sådan et skræmmebillede. Hvor med lokalt, der tror jeg, vi har en chance for at komme igennem med en vis form for humanisme. Vi har selvfølgelig spurgt Odenses socialdemokratiske borgmester Peter Rabeck Juhl, om han ønskede at give et svar på det åbne brev om de herboende syriske flygtninges fremtid. Men i et svar fra borgmesterforvaltningen står der, at lovgivningen og ansvaret relaterer til hjemsendelse af flygtninge er regeringens. Så Peter er derfor ikke den rette til at svare på de spørgsmål, der stilles. Det jeg håber på, det er, at der er en masse fornuftige socialdemokrater, men i virkeligheden kunne det lige så godt være Venstre eller Konservative, nogen der egentlig synes, at Danmark er et land, der skal leve op til flygtningekonventionen og som skal behandle mennesker ordentligt. Så kan man jo godt have en politik om, at der ikke skal komme så mange til Danmark, eller at de skal tage hjem, når der er fred. Men det er jo det, der ikke er. I dag, marts 2021, er Danmark det eneste land, der er i gang med at udvise og hjemsende syriske flygtninge til et borgerkrigsramt land, hvor diktatoren Assad stadig har magten. Og imens der ifølge Udlændinge- og Integrationsministeriets hjemmeside i 2020 var 137 ud af de ca. 900, der skal have deres opholdstilladelse genbehandlet, der valgte at rejse hjem frivilligt, så er der andre, der ikke ønsker at vende tilbage til Syrien under de nuværende omstændigheder. Blandt andet den familie, hvis søn, der gik i skole med Pernille Leia Larsens søn i Svendborg. Altså lige efter, at vi fik at vide, at vi var udvist, der opsøgte vi dem jo på hjemadressen. En anden forælder og jeg gik hjem og bankede på rigtig længe, og døren blev åbnet på klem, og der er en anden syrisk familie i deres lejlighed, som er ved at pakke deres ting, og de fortæller så, at familien er gået under jorden, fordi de ikke vil hentes af danske myndigheder. Og der ringer de op til faren, som vi snakker med. Og vi siger, at vi vil gerne hjælpe, og vi vil gerne prøve at hjælpe med kontakt til myndigheder eller andet. Og de er helt desillusionerede, forældrene. Altså, de er broken, virkelig. Og de vil faktisk ikke sådan... At de tror ikke på, at vi kan hjælpe. De siger bare, at I kan ikke hjælpe. Der er ikke nogen, der kan gøre noget. Vi skal bare gemme os og prøve at flygte videre til et andet land. Så jeg tror ikke, de har det så godt. Men jeg tror, de er, altså man kan sige, de er ikke på vej hjem. Så på den anden måde er de jo på en eller anden måde i sikkerhed for krigshandlinger, men jeg tror ikke, de har det godt.